Nej, spark mig, eller skyd mig med vandpistolen, når det er ved at være tid. Så. Nå, men som sagt hedder jeg Hans Peter Slente. Jeg kommer fra DI Energibranchen, som er et branchefællesskab i regi af Dansk Industri. Og det handler om, Dansk Industri har jo ganske mange medlemmer, blandt andet det sted, vi er her. De virksomheder, som beskæftiger sig med energi som forretningsområde, som primært forretningsområde ofte, kan vælge som tilvalg at være medlem af DI Energibranchen, hvor vi så varetager energibranchens forhold, politisk og praktisk og netværksmæssigt og promoveringsmæssigt også i forhold til udlandet. Det har truffet sig ret pudsigt, fordi jeg har faktisk, lige pludselig var der bud efter mig, så det er tredje sted, jeg er i dag her på de her kanter. For at tale om energi, fordi der er gang i Jylland, og der er gang i energi, og der er en meget, meget stor optimisme lige nu i forhold til den energiaftale, som, hvor ikke alle er helt kendt og helt tørre endnu, men der er en meget, meget stor optimisme i forhold til, nu skal vi virkelig have gang i. Så var jeg nede og snakke om biogas og biomasse sydpå, og så var jeg lidt længere østpå, Røg Randers, og snakke om træpiller, altså også biomasse. Så biomasse og biogas er nogle af de felter, der kommer til at fylde endnu mere, og som der er spændende udvikling omkring. Udover det meget savnomspundne og omtalte vind, som selvfølgelig også kommer til at fylde rigtig meget, og som også fylder rigtig meget på de her kanter selvfølgelig. Men lad mig prøve at holde mig til dagsordenen. Vi har fået en energiaftale den 22. marts. Det er en politisk aftale. Det afstikker nogle rammer. Det er en grøn aftale, den er langsigtet, og den er bred. Det grønne, det er, at det er altså en aftale, der handler om at udvikle Danmark og omstille det danske energiforsyning meget kraftigt frem mod 2020. Vi har et mål om i 2050, og det er de samme partier enige om, at der skal vi være uafhængige af olie, kul og gas i Danmark. Og så har vi nu en energiaftale frem til 2020, som rent faktisk viser de skridt, der skal bringe os godt på vej. Så det gør, at der er mange, der sætter mål op for 2050 og siger, at der er vi alle sammen pensionister eller det der værre. Så det er let at sætte nogle mål op for det. Men de mål, der er så sat op for 2020, der sådan springer os halvvejs eller deromkring, det er sådan set der, at det begynder at blive svært. Og der forhandlingerne er også afspejlet. Den er langsigtet i og med, det er, at 2020, det er 8 år, det er faktisk et rimelig godt grundlag at have og arbejde på. Også når man som Skallerup Clear, eller hvad ved jeg, virksomhed, der enten bruger energi eller sælger det, skal planlægge sine investeringer. Hvad er det for nogle teknologier, hvilke rammer vil gælde i fremtiden? Så er 8 år en rimelig ramme, en god langsigtet ramme endda. Selvom selvfølgelig mange energianlæg, det er jo noget, der står i 40-50 år, når man bygger et kraftværk og andet, eller en vindmølle sågar, de holder også i mange år, så skal man jo have et vist udsyn. Men aftalen her giver faktisk ret meget af det. Så er den bred, hvilket også i sig selv, altså vi er ikke engang nået til indholdet rigtigt endnu, men det, at den er langsigtet og bred, er fantastisk godt for os alle sammen. For det betyder, at der står troværdighed om den, den bliver ikke lavet om efter et næste valg, selvom magten måske skifter. Og det er godt, og det er noget, som vores branche har efterspurgt, og det gælder ikke kun os glade, grønne hippier i energibranchen, men også de energiforbrugende virksomheder osv., at vi vil gerne have den her brede aftale, der er troværdig over tid. Så er vi også glade for, at aftalen tager faktisk højde for konkurrenceevnen, det vil sige de omkostninger, som der er nogen af, den koster, når den er fuldt implementeret i år 2020, så koster det ca. 3,5 milliarder ekstra om året at købe energi i Danmark. Alt i alt. Det beløb har været, så på et tidspunkt var det højere, og så blev det forhandlet lavere igen. Og, så det er landet på 3,5 milliarder årligt ekstra i forhold til, som verden så ud før forliget her. Men omkostningerne er blevet fordelt på en måde, sådan så vi mener, at det ikke hæmmer konkurrenceevnen så meget, så at vi vil opleve massive udflytninger og lukninger. Og det er klart, at hvis alternativet bare siger, at vi sender regningen til Aalborg Portland fra ende til anden, jamen så flytter de ud af landet, åbner en ny fabrik i Egypten, og så klimaet er jo ligeglad. Så er vi lige vidt alligevel sådan rent miljømæssigt. Måske endda lidt værre,
i og med at i Danmark tror vi, det påstår vi i hvert fald, at der er et produkt, der er fremstillet i Danmark, er et meget heldigt produkt, fordi det er i forvejen ret grønt i forhold til at være fremstillet så mange andre steder i verden. Der kommer også et eftersyn af energiafgifterne. Det er klart, at energiafgifterne i Danmark er høje. Nogle siger, at det er hele hemmeligheden bag den danske energimæssige succes, det er, at vi har de her høje afgifter. Det tror vi nu ikke helt på. Altså, de kan selvfølgelig godt hjælpe, og det skal vi jo selvfølgelig også erkende, at det er med til at drive en grøn udvikling, både herhjemme og andre steder, også de politiske krav. Det er en reguleret sektor, hele energimæssige energibranchen. Men der opstår jo, for det første er de blevet ret høje, for det andet så opstår der jo over tid nogle inkonsistenser, at om så skal vi lige huske vinden, om der er også nogen, der siger, at de har noget sol, der minder om, og så man bygger ovenpå, så vi skal ligesom prøve at starte forfra, hvad det angår. I hvert fald få rationaliseret og strømlignet det lidt. Hvad betyder aftalen? Der er nogle mål i den, som er ret vidtgående, udover det der med, at vi skal være fossilfri i 2050, så siger den altså, så opstiller den nogle mål på lidt nærmere sigt. Det er, at vi skal have 35% vedvarende energi i 2020. Det er meget, for det dækker alle sektorer. Vi skal have 50%, lige knap og nap 50% vind i elforbruget, også i år 2020. Der står flere ting her, som er en del af aftalen. Men altså, vi kommer til at reducere vores udledning af drivhusgasser med 34% i forhold til 1990, som er basisåret i forhold til Kyoto-protokol og andre gode internationale aftaler. Og det er en meget vidtgående aftale. Der findes andre lande, der også siger, at vi gør en masse på VE, og nogen har også meget vandkraft og så videre, men den her er ret seriøs. Den går ret meget til bidet. Og det betyder også, at omverdenen kigger rent faktisk meget på Danmark. Vi havde årsdag her i sidste uge i energibranchen, og også nogle af de internationale talere, de fortalte, at I skal bare vide, hvor meget Danmark egentlig betyder som et fyrtårn for energipolitik. Når vi sidder og snakker om det hjemme i England, eller hvor vi nu er rundt omkring i verden, så er der altid nogen, der siger, jamen prøv lige at kigge på Danmark. Hvad har de gang i der? Fordi de er som regel på forkant, og det er det der, i hvert fald nu. Så det kan vi jo sådan bryste os lidt af som land, at det er vi også anerkendt for. Og som branche, som energibranche, der laver vindmøllerne og de energieffektive udstyr og termostaterne osv., er vi selvfølgelig også glade for, at Danmark har det image, for det betyder også, at den Danmark, som afsender på produkter, som et sted, der fremstiller det, det i sig selv, det giver en brandværdi, som Danfoss kan nok klare sig uden Danmark som brandværdi, men alligevel giver det en interesse for os, deres produkter, og folk, partnere vil gerne komme til Danmark, fordi de ved, at de skal ikke bare besøge Danfoss, de skal også besøge 117 andre spændende energimæssige, miljømæssige, bevidste virksomheder og projekter. Om det så er Frederikshavn, eller om det er Samsø, eller om det er Aarhus' nyeste energieffektive projekter, eller alt, som jo også har et klimaprojekt, der man hører om og læser om osv. Den her kan I ikke se nede bagpå. Det er egentlig bare noget af det, der blev forhandlet meget om i de her aftaler, det er jo så regningen. Hvem skal betale? Hvor meget bliver regningen, og hvem skal betale? Og der bliver nogle ekstra omkostninger. Vi har det, der hedder en PSO, en Public Service Obligation, som er ekstra penge, man betaler for sin strøm, fordi det er dyrt at bygge vindmøller, især til havs. Så der kommer elprisen til at stige. Vi har så til gengæld nogle eltariffer, som mindskes over tid, i og med at energiselskaberne rent faktisk tvinges til med lidt ført hånd at rationalisere mere i deres drift, lægge nogle selskaber sammen. Energinet.dk, der står for det overordnede Energinet, de skal også spare penge. Så får vi et nyt fænomen. De skal jo have pengene hjem, de gode folk i staten. Så de har opfundet et nyt fænomen, der hedder en forsyningssikkerhedsafgift, som er en slags en ny skat, som lægges primært på varme. Hvor det andet ligger på el, PSO'en her, så har man fundet på noget, man kan lægge på varmen. Og logikken bagved det er, og den er sådan set god nok, altså hvis man accepterer den præmis, at staten skal bruge nogle penge, så kan man sige, at det er egentlig bedre at fordele den udgift ud på nogle flere skuldre, som der sker nu. Det er så både elbrugere og varmebrugere.
Og det er også godt på den måde forstået, at man taler om, at mere og mere, altså el skal jo fylde mere på grund af vind. Men hvis man så samtidig straffer elkunderne nogle mange folk med meget høje priser, så bliver det svært at få affaldt den el. Så det handler om, at vi skal have flere folk til at bruge el til, om det så er elbiler på Skallerup Klit, eller hvad det er. Så der kommer en forsyningssikkerhedsafgift, som ikke starter i år, men den kommer så stille og roligt indfaset fra næste år. Der har været lange forhandlinger om de her ting. Det er nok mere spændende, når man har siddet midt i dem, end hvis man betragter det udefra, men i hvert fald har det været det her bølge frem og tilbage. Og vi mener, at det er landet meget godt i forhold til, at det bliver faset ind over noget tid. Det vil sige, virksomheder, borgere, leverandører osv. har tid til at tilpasse sig de her ting. Og den overordnede regning er ikke slemmere, højere, end at det kan hænge sammen, som vi ser det. Og det er også sådan, vores medlemmer ser på det. Og der er selvfølgelig, vi har haft mange energiforbrugende virksomheder, om det er så også slagterier eller cementfabrikker eller hvad det er. Så har vi jo selvfølgelig haft mange bekymrede medlemmer, som har været med til at sige, hvad gør vi? På vedvarende energi, vi skal bygge noget mere vind, og det bliver mest til havs. Det er også den dyreste. Vi får to nye havvindmølleparker. En ved Hornslev, altså på Esbjergkanten og Vesterhavet. Og så en, hvor det blæser lidt mindre, men hvor til gengæld er der også nogle forbindelser til Tyskland og Sverige bygget ind. Det er ved Kriegers Flak, som ligger i Østersøen, sådan lidt nord for Bornholm. Så havvind kommer til at fylde en del. Så får vi noget kystnær vind, som vi ikke har så meget af i forvejen, men det er altså en måde at sige, hvor der måske i forvejen ligger en industrihavn eller andet, så kan man få glæde af den måske lidt bedre vind til havs. Og samtidig er det ikke så dyrt at trække kablerne til land, fordi det er kystnært. Den billigste form for vindkraft, det er den, der står på land. Også selvom vinden er lidt dårligere på land, så er det ikke billigere at tilslutte. Der har man så bare ganske mange borgergrupper og andre godt folk, som har opdaget, at vind ikke kun er en velsignelse. Det kan også være et problem, hvis man bor lige op og ned af en vindmølle. Og det gør så, at det rent faktisk er svært at finde lokationer. Også selvom en del af det, der skal udbygges her, det er, at man tager en ældre vindmølle ned og stiller en ny, mere effektiv, større vindmølle op. Men det er en udfordring og genstand for mange gode snakke ved diverse konfirmationer og andet i tiden. På kraftværkerne skal det omlægges fra kul til biomasse. Vi taler om vind, og vi kan se de flotte møller. Jeg synes, de er flotte. Men noget, der virkelig tonser igennem, det er biomasse. Altså, vi skal til at bruge endnu flere mere flis og træpiller, halm, fra Danmark, men også fra udlandet i meget høj grad, til at fyre på vores kraftværker. De er forberedt til det, mange af dem. De store. En del af de mindre får lov til også at, der har været en tvang til, at de skulle bruge naturgas, men nu får de også lov til at bruge noget lokalt brændstof i form af biomasse. Giver man 35 navngivende værker lov til at fyre med, for at få endnu mere biomasse ind i systemet. Og så, det var de glade for tidligere på dagen, dem jeg mødte med den øgede støtte til biogas. Vi har talt en del af biogas gennem årene. Det er ikke rigtig løftet sådan fuldstændig op gennem taget endnu. Men nu har man rent faktisk sagt, det var en af de ting, Venstre også var med til at sådan få på plads i de her forhandlinger, og sagde, at nu må vi prøve at gøre det ordentligt. Og derfor har man lavet en ordentlig støttesats, for at sige det lige ud, til at få biogas op og flyve. Så det forventer vi egentlig, at det kommer til at ske. Hvis ikke det kommer til at ske nu, så ved jeg ikke hvornår, fordi nu er det ligesom, nu har man taget et helhedssyn på den branche og sagt, hvad skal til, hvad skal det til, godt, så gør vi det. Bare reklamere for, så forsvinder gyldestampen fra markedet. Ja, der er jo mange fordele. Det gør ikke. Det er tilbage igen. Der var energi nu, og det bliver tilbage i markedet igen. Det lukker værre. Det lukker værre. Anderledes i hvert fald. Nå, okay. Ikke værd, det siger det. Ja. Hvor vil man producere det der biogas, og hvor vil man forbruge det hen? Erstatning for naturgassen? Det bliver mange steder, man kommer til at gøre det. Og det bliver en hel del decentrale anlæg,
altså nogle bønder, der går sammen om at levere til et anlæg. Et af de meget store, nok det største, det er det, der hedder Morbjerg nede ved Holstebro, som er sådan en stor integreret produktion, ret stor i virkeligheden fabrik, der gør alt muligt. Bruger biomasse og gylde og så videre. Morbjerg kommer man til at høre om, og høre allerede. De er sådan ligesom i lyset af aftalen her, kommet meget kraftigt på banen og sagde, nu er det nu, sammen med de lokale energiselskaber og så videre. Så det er noget, der så skal fødes ind i det lokale energiforsyning der. Og det er klart, at det er sådan, det starter. Det er, at man tager biogassen, og så kommer det på det lokale kraftvarmeværk, typisk. Men det er jo sådan, at man en ekstra proces, der kan man gøre biogassen, opgradere den i virkeligheden, så det bliver lige så rent og lige så let at have med at gøre som naturgas i det hele taget. Og det vil sige, at fremtiden vil byde på, at man tager biogas og kommer i vores naturgasnet. Fordi vores naturgasnet, det er sådan set, det ligger der. Vi har nogle kæmpe lager. Det er betalt for investeringen. Det var Danmarks største infrastrukturinvestering nogensinde. Så selvom vi nu beslutter os for, at vi faser gassen ud frem mod 2050, så er det jo næsten synd ikke at bruge den glimrende infrastruktur, som er også meget holdbar. Der er jo ikke så meget slitage på de rør, der ligger nede under jorden der. Så det kommer til at blive brugt, og biogas kommer også til at blive født ind i det. Selvom vi anstrenger os meget, så bliver det mindre mængder, end dem, der flyder i nettet nu. Men vi kommer også til at bruge nogle af de rørledninger, vi har til at transportere gas fra Rusland til Danmark, og så videre fra Danmark til England, uden at vi nødvendigvis selv bruger noget af det. Du havde også et kommentar? Vi har jo to værker her i kommunen nærmest, som laver biogas. Det er varmt, og for dem, selv er varmt i Jørgen. Men Jørgen, de vil ikke varme om sommeren. Så har de bare blæst ud luften om sommeren, så er det varmt. Så det nye biogas, der kommer ud af Råhav, de kører direkte i naturgas. Opgraderet, de kører direkte i naturgas. Ja. Fordi de simpelthen ikke kører med varme om sommeren. Der er ingen, der lader. Sådan der. Og det er jo spildt en dyde, som om sommeren, der er det der. Strøm og varme, ja. Og strøm og solikon. Ja. Men det er klart, at det er jo for folk på tekniske universiteter og så videre, det er jo en drøm, for det er jo rigtig meget at regne på, hvordan man får brugt energien, når man har den, og så det bliver mere fluktuerende. Men noget af det gode ved strøm, det er, at man kan rent faktisk transportere energi over lange afstand. Noget af det gode ved gas, det er, at man kan lagre det. Så alene af den grund kommer de energityper også til at fylde mere. Så taler man også i forhold til el, meget om det her smart grid, altså vi skal være bedre til at lade være med at tænde for opvaskemaskinen derpå, når vi har det, der hedder kogespidsen, om eftermiddagen fra 17 til 19, det er, hvor alle kommer hjem og starter for kogepladerne osv. Så vi skal være bedre til at udjævne vores forbrug, og også afregnes i forhold til, hvis du bruger strøm kl. 2 om natten, så er det billigere, end hvis du bruger det kl. 17 om eftermiddagen. Og hvis du bruger strøm, når det blæser meget, så er det også billigere, end hvis du bruger strøm på en dag, hvor det er vindstille, for eksempel. Og det er også derfor, man taler meget om elbiler skal kunne. Det er jo godt, for de kan jo bare stå der, og så kan de blive. Hvis man bare ved, at de skal være ladt op i morgen kl. 7.30, jamen så kan nettet jo sådan set selv bestemme, om det skal gøre først på natten eller sidst på natten. Eller måske købe noget strøm fra din bil, hvis der mangler et andet sted i systemet. Så er det stop for olie- og gasfyr i nybyggeri fra lige om lidt. Og der var så den her undtagelse, der kom ind selvfølgelig i forhold til de steder, hvor der ikke lige er et fjernvarmenet i nærheden. Der giver man dispensation og lov til fortsat at udskifte sit olie- eller gasfyr. Gælder det både privat og erhvervsbyggeri? Det er alt byggeri, eller hvad? Jeg ved det ikke. Argumentet, der har kørt omkring, det har været privatboliger. Ja. Fordi man kan sige, at hvis du er lidt større, så kan du måske, så kan man måske godt bede folk om at have den lejlighed at købe sig et pillefyr. Så det gælder i hvert fald for almindelige private mennesker, private. Bygningsreglementet, det skiller ikke mellem privat og erhverv. Og hvad? Bygningsreglementet, det skiller ikke mellem mere. Det har vi gjort med 2010. Ja. Så hvis det følger bygningsreglementet, så skiller det ikke. Nej. Jeg vil sige, det er ikke givet, at det følger bygningsreglementet, for der er mange særlige love og regulativer og regneark på det her område i sig selv, som så reguleres meget bygningsreglementet.
Ja. Ja. Så du ved måske lige frem om, hvad der gælder i den nye, om det gælder? Ja, det gælder kun nogle private bruger. Okay, godt. Så. Der er en del af det, at... biogas er anvendt som fortrængning for diesel og sådan noget, i forhold til finansbilen. Kom igen. Altså IDAS, altså Ingeniørforeningens oprindelige projekt, og også det der grundlag for Aalborg Kommunes klimastrategi, det er jo, at vi skal bruge gasen på sigt transportsektoren. Ja. Det er derfor, at det forældre i livet. Mm. Så er gasen på sigt slet ikke bruges til varme, og så man skal bruge alene transport. Ja. Det er der ikke noget om, de aftaler nu. Altså, der er nævnt noget om, de fleste på Christiansborg, de mener, at grøn transport, det er noget med el. Men der er mange, der egentlig prøver at fortælle dem, inklusive os og Ida og andre, siger, jamen, grøn transport, det kan også være gas, det kan også være hybridbiler, altså der både kører på måske benzin eller diesel, og iblandet bioethanol og måske strøm. Men der har vi altså et kompleks, som jeg tror, vi kommer til at se mange sjove, mærkelige biler i de kommende år. Altså, der skal virkelig udvikles meget. For der er ingen, der ved, det gør Mercedes heller ikke, eller Toyota, hvor vi står om 20 år på det her felt. Så det er ligesom med videostandarder og andre standarder, vi skal prøve en masse ting af. Og noget vil virke til arbejdspladser, feriecentre, noget vil virke til kommuner, noget vil virke til privat transport, noget vil virke til tungtransport. Vi deltager også i en hel del spændende projekter omkring, hvad gør man så med flybranchen for eksempel, hvad gør man med skibsbranchen og lastbiler og... Og der testes mange ting. Sverige er for eksempel noget ret langt i forhold til at køre tung, altså lastbiltransport på gas også. Og busser kører også på gassen helt lille steder. Hybridbiler er afgiftsmæssigt helt umuligt i Danmark. Fordi man betaler fuld afgift, hvor man betaler nul afgift på en elbil. Og det er ikke rimeligt. Så det er en af de ting, vi håber, vi kan kigge på, også afgiftsmæssigt på hele bildelen. Ja, det har vi talt om noget tid, men vi håber, det kommer... Når nu vi også snakker om en opfølgning på den her energiaftale, som bliver en klimalov, som kigger både på energien, men også på landbruget og på transporten. For sandheden er, at vi lykkedes os i den grad indtil nu at afkoble den danske økonomiske vækst. Den er gået, er det jo ikke så voldsomt i international sammenhæng, men Danmark vokser dog økonomisk og har gjort det de sidste 30 år, næsten fordoblet vores økonomi, men energiforbruget i Danmark har været konstant. Og CO2-udledninger har ovenikøbet været faldende, fordi de teknologier, vi bruger, er smartere, hvad det angår. Så vi har en glimrende historie at fortælle. Og det er jo så det scenarie, vi også prøver at fortælle resten af verden om, at det kunne I altså også gøre. Så skal der effektiviseres. Og der bliver stillet nogle krav både til offentlige bygninger, at det offentlige, der ejer, ting og sager skal spare der. Energiselskaberne får også et overordnet ansvar for at gå ud til deres kunder og implementere energibesparelser hos kunderne. Så det vil sige, der vil I få en henvendelse fra energiselskabet på et tidspunkt, der hedder, hvad kan vi hjælpe dig med at spare på eller at betale dig for osv. Der er en masse mekanismer, som den her ordning kommer til at drive. Og så er det med det smarte elnet, som nævnt, hvor vi skal udrulle både på med de store linjer, at vi bliver bedre forbundet til Tyskland og til Sverige og Norge, og at få udbygget den backup-kapacitet, vi har i virkeligheden til vores vindkraft, og at vi også på det mere mikrobaserede bliver bedre til at tænde og slukke for strømmen herhjemme, og i forhold til, hvornår strømmen er billig. Så er der også, der er ikke sat så mange deciderede penge af til det her felt, men det er et vigtigt felt, fordi vi ser også den her energiaftale som en udviklingspakke. Altså vi skal udvikle nye teknologier, det er jo noget, der også gør det spændende for Danmark. Altså vi taler om, det er en vækstdagsorden. Og en ting er selvfølgelig at skabe nogle umiddelbare arbejdspladser i en energirenovering af nogle huse eller andre ting. Men noget, der er spændende også på sigt, og rent faktisk kan netto tjene penge hjem til Danmark, det er, hvis man får en eksportsucces og siger, nu har vi udviklet en eller anden særlig ting, som vi kan ovenkøbe en masse fremstille og sælge til om den omkringliggende verden, som vi jo ser det med mange af vores produkter. Og det her kan give os nogle nye forspring, så håber vi kan det. Og en af
udgangspunkterne for at gøre det, det er, at man udvikler noget. Så der findes et fokus på forskning og udvikling i den her aftale også, som er godt. Og som sagt er det her en overordnet aftale, der er faktisk ikke alene en, men to slides med nye analyser og strategier, der skal laves, som følger den her aftale. Og det betyder, at mange af de her spørgsmål er stadigvæk uafklaret. Man ved, at vi skal ramme det og det og det, men der foregår og kommer til at foregå rigtig mange yderligere afklaringer. Jeg kender mange, der ikke kan få svar på, hvad så med solcellerne lige på mit tag, og hvad lige med den vindmølle, og hvad lige med... Der er en masse ting, som der bare ikke er svar på lige nu. Så man regner med, at det går i orden, og man regner med, men der er også nogle ting i det her, som, hvor der stadig er inkonsistenser, i hvert fald hvor der er en del ting, der er uafklaret. Så det arbejder vi jo også på at presse på for, at det bliver afklaret hurtigst muligt. For dem, der ikke måske kan læse hele sliden her, der skal analyseres noget med fjernvarmens rolle, CO2-beregninger i kommuner, energirenovering af eksisterende bygninger, gasinfrastrukturen, biogasanvendelse, elnettets funktion i forhold til høj vindproduktion, transmissionsforbindelserne til udlandet, det her med, at nogle af dem er en flaskehals ned gennem Tyskland for eksempel, det skal vi have udbygget, støttemodeller for solenergi, som også er et område, som vi allerede er i god gænge, også uden energiaftale, men det er ligesom, det har fået et godt momentum, det smarte elnet, transportsektoren skal der analyseres på, energieffektive køretøjer, og læg mærke til, at der nævnes energieffektive, der nævnes ikke el. Selvom mange mener, det er nok el, men der bliver også mulighed for gas og andre køretøjer i det her. Eftersyn af energireguleringen, igen, når man bygger noget op over tid, så bliver det med tiden knopskydning, så det skal strømlignes. En udredning af hele det her tilskudsafgiftssystem, som jo også er et vildt voksende, vildt forgrenet system. Og en, som vi så også som Dansk Industri har lagt meget vægt på, det er en analyse af erhvervslivets konkurrenceevneforhold. At det her, vi skal altså tjekke og holde øje med og dobbelttjekke, at det ikke kommer til at betyde en lukninger af arbejdspladser for Danmark, fordi så gavner det ikke nogen. Ja, der er et par yderligere ting. Der var noget nede, som måske var interessant, det der med overskudsvarme. Men vi kan lide på gang, at det er overskudsvarme. Ja. Det er i hvert fald et tema, ved du? Mm. Ja. Både nogle mere end andre. Ja. Det er rigtigt, og det... Kan ikke betale sig ud med det altid på grund af afgiftsskatter. Der har vi nogle udfordringer. Det er egentlig regelsættet, der sætter en bremse. Jamen, der er igen nogle regler, som ikke er konsistente. Og også nogle forretningsmodeller måske. Det kan være et lokalt varmeselskab, som siger, vi skal nok stå for at lave varme. Hvad kan vi bruge en fluktuerende varmekilde fra en industri, der pludselig vil føde noget på nettet? Vi ved ikke, om de gør det på mandag, eller om de beslutter sig først at levere noget på onsdag. Så der er nogle ting der, hvor man nok skal lægge lidt arm med nogle partner rundt omkring, for at få det til at flaske sig. Men altså, objektivt set er det jo rigtigt selvfølgelig, at de varmekilder og energikilder, vi har rundt omkring, som nu går til spilde, de skal kunne integreres. Ja. Hvis det handler om at spare på energien, så skal den energi, man har, jo også bruges. Ja. Det er formålet. Så kan det ikke hjælpe, når man sidder et eller andet sted med nogen, der siger, jamen, så er vi nødt til at hygge vores forretning. Nej. Samlet set, hvis vi skal spare energi, så er det jo det, det handler om. Ja. Ved nogle af de andre pinde, du havde, der stod der et årstal for, hvornår man regner med det her analyse- eller udredningsarbejde, det var færdigt. Ved du noget om den sidste pind der? Jeg husker det ikke præcis. Det gør jeg ikke, men det kommer ikke til at vare længe. Altså det er ikke i den sidste ende, det er i den første ende. Det er i løbet af, det allermest af det her, det er i løbet af et år til to. Ja. Nu står der analyse af muligheder for bedre udnyttelse af overskudsvarme. Vi ved jo alle sammen, at det er det skattemæssige, der ligesom gør, at det ikke kan lade sig give sig for virksomheden, der gør det i dag. Og det er jo i bund og grund afgiftssystemet, der igen kommer til kort der. Er der derved så sagt, at man finder nogle afgifter andet sted og lemper dem, så et sted netop med basis for overskudsvarme, er der det i det, eller? Altså, når man snakker med de der gutter der, at man kan næsten være sikker på, at hvis man finder noget, der letter en afgift et sted, så kommer der noget andet et andet sted. Så
Ja. Jo, men det er så der, hvor man kan sige, at hvis der er flere til at løfte ja. I den forstand, så kunne det måske godt være, at det bliver rentabelt i den forstand. At for i dag, der er det jo åndssvagt, at man bare smider ud. Ja. Så. Og jeg vil også tro, det kommer, der er en velvilje omkring de her ting. Altså det har været politisk drøftet at sige, at det er også rigtigt. Og der er så mange ting, man ikke har kunne nå at sige, at vi skal gøre det sådan og sådan. Så derfor sidder der en række gode mennesker og arbejder på hver af de her ting allerede og skal tage videre. Noget af det bliver til lov, noget bliver bare til nogle analyser og strategier for fremtiden. Men der er en del på vej. Men det er rigtigt, altså der er en forståelse. De her overskudsvarme, det er også noget, vi har spillet kraftigt på banen, fordi vi har en hel del medlemmer, som siger, at det der er mærkeligt. At vi ikke kan bruge det, og vi bliver beskattet af det.